Vi er tilbage! Ja tak, mand. Vi har været nede under jorden i 7 måneder, men nu er vi tilbage. Vi har haft så fucking travlt. Men den her gang, ikke? Der bliver det en fucking episk video. Vi har lavet 3 videoer. Nu kommer den 4. Det bliver så spændende, mand. Kom nu det. Stay tuned. Som I nok ved, så har vi vlogget hele vores lille rejsetur, hvor vi var i Liverpool. 3 videoer. Det var episk. Dans til Frankrig, laver langt i Paris, bare os. Kun os. Vi kunne satse det, slå os ned og føle os fri, bare os. Kun os. Den her uge, der skal vi filme vores outro for ugen. Det bliver episk. Men Sørgeligt. Okay, så vi har cyklet rimelig langt. Jeg har ikke lige tal på det, men der er cirka 7 kilometer tilbage. Vi kan egentlig lige prøve at se, hvordan det går med Sebastian over ved hans side, ikke? Wøj, nu er vi tilbage, og det kører fucking godt. Vi har lige cyklet sygt langt, og nu er vi altså inde i Netto her og shoppelere derudad, fordi at Bjørn han er sulten, så det kører. Og der er kun 5 kilometer tilbage, så det er slutspurten, vi sætter i gang her. Okay, det lyder til, at det går sindssygt ned ved Seb. Vi ses bare om 7 kilometer, og så bliver det jo sindssygt fedt dernede. Okay, så er vi tilbage fra den mega lange cykeltur her på campingpladsen, og det er super fedt her rundt omkring. Vejret skinner så meget, altså hold kæft, man bliver bare glad af at være her. Vi bor lige herovre. Fuld festivalstemning. Altså, det er fuld festivalstemning. Altså, det er fuld festivalstemning. At det er fucking fedt. Det er virkelig lækkert sted. Så nu får jeg Squirt. Det er fint, det der, det er fint. Nu skal vi se på den første aftensmad. Grillmester! Grillmester Simon. Han er i gang med at grille chicken. Rigtig lækkert. Få Marete med. Marete. Hvad siger vi til vloggen? 10 ud af 10 dage. Med al respekt, jeg ved ikke lige, hvad fuck Sebastian han laver. Han har valgt... Hvad er det, du har valgt, Sebastian? Af is? Jeg har valgt en karamel popcorn-is. Det er sindssygt. Det er seriøst noget, jeg aldrig har hørt før, jo. Jeg er nødt til at prøve noget nyt. Men lad os se, hvad det smager. Det er faktisk helt udmærket. Hvad er karamel? Sebastian. Er det dig, det her? Sebastian? Sebastian. Sebastian har lagt en lort på min slåsejs. Nu skal vi altså smage på Sebastians pupelube. Det smager altså finurligt. Det er det fandme. Fandme en sød bid. Sebastian står. Jeg håber ikke, det er I baggrunden. Vi skal til at lave grillede skumfiduser, og det ser så fucking hyggeligt ud. Det ser virkelig hyggeligt ud. Prøv at se stemningen derovre, mand. Men vi kommer til at lugte af lort, det kan jeg godt mærke. Ja. Alfred siger godnat herfra. Er du klar, Alfred? Ja, vi er så fucking klar. 1, 2, 3. godnat. Vi spiser morgenmad, hvor der er et rundstykke til hver. Folk er ikke så tilfredse, som I kan høre. Men jeg synes, det er meget lækkert. Okay, velkommen til dag 2 ved outro-turen. I dag der står vi sammen med Løg, som skal fortælle programmet for i dag. Hvad skal vi lave? I dag, der skal vi lave nogle forskellige aktiviteter. I har lige spist morgenmad. Ja. Og så her klokken 9, så starter vi nogle aktiviteter. Nogle skal til stranden, nogle skal i poolen, nogle skal ud og spille noget fodboldgolf til klokken 5. Og så ellers så kommer der til at være noget fritid i aften. Det bliver skide godt. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Vi er ude og spille fodboldgolf. Maler. Lad os se, hvad du kan. Lige forbi. Høj. Du har Sepp. Trabella. Nej. Det var ikke det bedste, men det skal nok gå. Go! Som I kan se, så havde vi lige været ude at spille fodboldgolf. Det var fantastisk.
Det gik ikke, som vi regnede med. Jeg tabte. Det forstår jeg seriøst ikke. Men jeg fik 100 i score. Jeg tabte til de her 2 baroner herovre. Første holdet, by the way. Første holdet, by the way. Det er altså ikke for godt, Sebastian. Nu er vi kommet hjem og fået mad efter en lang cykeltur. Cirka 50 km frem og tilbage. Nu har vi fået mad. Solen skinner. Solen skinner stadig. Fuck, det er dejligt. Kan vi lige se udsigten her? Jeg skal se, hvor vi sidder han. Sebastian? Det er fandme godt, det der. Det er godt, drenge. Sebastian? Okay, så nu står vi med Sebastian, som har en super lækker pølse i hånden. Der er taste-test nu. Klar, jeg har fucking 3, 2, 1. Pølse. Pølse? Virkelig god. Røby, han lyder meget begejstret. Mega god. Det er markant bedre arbejdsmad end i går, så jeg giver den faktisk 5 klatter ud af. 5 remmer. Jeg giver det også 5 remmer. Ud af 6. Det lyder altså sindssygt. Og så også vores udsigt. Prøv lige at se, prøv lige at Styrke det. What a life, hva'? What a life. Altså sådan skalplads, ja. Så. Der er noget, Jonna. Lukker med den lige. Sepp, han er nede og fiske lige nu. Vi går ned og ser, hvordan det egentlig går med deres fiskeri dernede. Hej Sebastian. Hvad så er vi ude at fiske? Hvordan går jeres fiskeri? Det går sindssygt. Vi har fanget en haj og en hval lige før. Det var sindssygt. Nå, altså, der var simpelthen et stort bid. Ja, vi stod alle sammen sådan og holdt fiskestang. Ja. Jeg har fundet et jordbær til Sebastian Hoffmann. Må jeg godt fodre dig? Du kan godt fodre mig. Man skal altså ikke spise det hele. Fuck det. Nu får vi bare serveret jordbær her. Og chokoladekiks. Bjørn spiser jo godt. Kan du smage det økologisk? For det kan jeg. Jeg kan sådan lugte det. Det var lidt naturligt. Det var ikke så sødt. Det er virkelig godt at høre. Vi siger simpelthen godnat her fra Lykkes Mose på dag 2. Det var virkelig en hyggelig dag i dag. Helt stille og roligt. Og mig og Sepp, vi siger godnat herfra. Vil du sige godnat til vores vlog? Kan du ikke lige sige godnat? Godnat-bloggen. Godnat-bloggen. Det er kraftedeme hyggeligt. Det er mandag. Sig lige subscribe til Hjemly-fodbold på YouTube. Subscribe til Det slører vi lige. som fodbold på Hjemly. Hashtag 2026. Til vi kommer til at sløre det. Okay, subscribe til Hjemly fodbold på YouTube. Ja tak. Tak til Nu! det. Nu vil vi gerne sige godnat og sove godt i teltene. Og velkommen tilbage til dag 3 på outro-ugen. Vi står her med Boos. Vi lige stod op efter at have sovet. Helt magisk. Jeg er ikke så magisk. Jeg frøs virkelig meget. Jeg skulle virkelig have meget tøj på. Men I tænker nok sådan der, hvordan oplader I jeres telefoner? Det vil vi vise. Det vil vi vise her. Der er sådan nogle her ladestander overalt. Der er virkelig mange, der oplader derovre. Så er mig og drengene i gang med at træne her. Det handler om at holde formen lige. Det er vi sgu i gang med lige nu. Hvad siger vi? Hårdt i varmen, men det er vigtigt. Det er godt. Lad os lige se de der guns der. Lad os lige se dem. Nej. Godt. Armbøjninger her. Ja, det er classic. Jeg deler vandene, går imellem sats, det er tappen. Vi er ude i kulspænd, der man holder varmen. 7-klik jakken, uden for outfit. Hun vil med mig hjem, henter taxaen Uber. Livet kører, har det super, et smæk. Rammer 5 fluer, grindet hele ugen. Det er tid til en puster. Det er tid til en puster. Du kan være på min side, som min adlibs. 10 tær på et træet, jeg er så grounded. Hey, what's up guys? I'm glad to be at the I dag er vi i poolen. I dag der chiller vi rigtig meget. Der er protein, som vi så i sidste klip. Der er høj sol og høj UV, og der er høj stemning. Hey! Så ses ikke, nej? Solen skinner, stik mig en Aperol. Flasken matcher din negl, baby du er så flot. Taxaen går, skal du med pige. Solbriller på, jeg er så svedig. De siger iskold, men der er intet easy. Mig og knok, der bare tager det helt easy. Ja, jeg tager det helt easy. Også vi tager det helt easy. Læn dig tilbage og så mærk det. Kan du mærke det?
Så vi siger godnat herfra til den her sindssyge solnedgang. Det var en fucking hyggelig dag. Men det var sgu en finurlig tur. Så tak fordi I ville se med i den her video. Det var alt for nu. Tak for den her gang.